Okay, søde indgangen, hvor er den så henne? Der er ikke nogen, du kan bare gå igennem. Jeg går igennem dem her. Nej, gud, hvor smart. Det er ligesom en vaskehal. Hej igen med jer. Hej, maestro. Det er Natasha Francisca med brevkassen fra før. Jeg forstyrrer lige igen. Gud, nej. Nej, det er jo dig. Det er dig, den dejlige tv-kok der. Ej, jeg er simpelthen så vild med dig, altså. Hej med dig. Jeg tror måske, jeg sidder fast. Ved du hvad, skatter? Du skulle ikke gå særlig mange gange rundt om mit komfur, kan jeg godt sige. Nej, der er også nogle dejlige mænd hernede, hva'? Så er det godt nok ærgerligt, at jeg fik en lang nederdel på i dag. Nu skal I høre, venner. Lang historie sort, ikke? Så var jeg for nylig ude at gå på strandpromenaden i Ishøj med Tyson. Tyson var naturligvis i snor, og vores hund var også med. Ej, spøj til side. Tyson, det er mit dertilhørende mandebekendtskab. Men skæbnen vil, at vi møder min veninde Connie, og hun har et problem med sin stodder derhjemme, så jeg siger, Connie, lyt til mit gode råd. Vejen til en mands hjerte går gennem maven. Sådan der. Og Connie, hun forstod mit gode råd. Det gjorde dommeren i byretten, så bare ikke lige helt. Så Connie, hun måtte lige en tur i Vestre Fængsel. Men bare rolig, fordi som Connie og jeg siger om Vestre Fængsel, ude godt, men inde bedst. Og det er så efter den succes, at jeg beslutter mig for at slå mig ned som parterapeut ekstraordinær. Lige lidt hjælp til selvhjælp, og ja, ekspert i ordsprog, nu når jeg selv skulle sige det. Øjeblik. Jeg skulle lige rettes igen efter den tur derovre. Så. Der er faktisk kommet en del spørgsmål fra jer dejlige cirkuspublikummer, så nu svarer jeg bare lige på dem, som tiden tillader. Vi starter bare fra en ende af. Det her er fra en Niels. Er der en Niels? Det lyder som om, der sidder en hernede af. Niels skriver, ej, hej med dig, skat. Ej, hvor har du været henne? Ham har jeg set før. Hej. Hej. Niels skriver, kære Natasha Francisca, jeg har et utæt gulv i min brusekabine. For nylig bestilte jeg en mand fra Bauhaus til at fikse det, men da jeg kom hjem, lå han i sengen med min kone. Hvad skal jeg gøre? Niels, du skal købe din spartelmasse i Silvan i stedet for, det er så meget billigere. Men bare rolig, Niels, hvorhen du sidder. Prøv lige at høre, vi har altså alle sammen vores problemer. Tyson for eksempel, min bedre halvdel, han kan ikke læse. Nej, han er ordblind, det søde væsen. Så faktisk så er det sådan, vi fik vores hund derhjemme. Jeg har skrevet en seddel til Tyson, ikke? Så jeg bedt ham om at gå i Fakta og købe clementiner. Det læste Tyson så forkert. Så nu bor vi sammen med sådan en stor hvid køder med sorte prikker. Tysons yndlingsfilm er så 101 clementiner. Han er så skidesød om Tyson, altså. Så har vi en her, der hedder en Lene. Er der en Lene? Hun vil ikke sige, hvor hun sidder. Det er altså også helt okay. Lene skriver, hej Natasha, min kæreste er lige gået fra mig. Ej. Og nu trøstespiser jeg hele dagen. Mine veninder siger, at jeg skal stoppe, for ellers bliver jeg fed. Skal jeg finde mig i det? Lene, du skal finde dig nogle nye veninder. Jamen, prøv lige at høre, de herskaber undertegnet her har sendt mærket Amor. Flå sin pil ud og efterlad mit hjerte flosset. Og derefter har jeg tilbragt dagevis med bare at sidde og spise is og hulke i mit undertøj. Det varede 3 dage. Så fik jeg så også forbud mod at komme på Jensens bøfhus. Og skatter. Jeg ved godt, at skyggerne de er ved at blive lidt lange. Jeg skal nok lige økonomisere med minutterne. Tak, søde. Tyson, han render nemlig også rundt og venter på mig ude på bakken, ikke?
Nej, ved I hvad, egentlig så gad Tyson ikke med, vel? Men så fortalte jeg ham, at man kan opleve magien fra Matador herude i virkeligheden. Så nu går han frem og tilbage ned for at indgangen, fordi han tror, han får 4.000 kroner, hver gang han passerer start. Han er altså så skidesød, ham Tyson, altså. Vi har en her, der hedder... Nej, hvor sjovt, du kalder dig bare den glade pige på første række. Ej, det er da skægt, hva'? Hvad skriver du? Du skriver, at din mor synes, du klæder dig alt for udfordrende og drikker alt for meget, når du går ud. Det kan da kun være dig. Ved du hvad, skat? Din mor har ret. Er det din mor? Du er en meget klog mor. Men skatter, du skal slet ikke tage det så tungt. Jeg har haft lignende problemer med de nærmeste pårørende. Ah, men jeg husker en stund, hvor jeg lige fik mig en tår over tørsten og blottede mit bryst. Min mor synes, jeg var grænsesøgende pinagtig. Men hvad fanden, de andre til begravelsen, de var sgu da ligeglade, så... Nej, apropos begravelser, ikke? Så Tyson, han er faktisk en del ældre end mig. En betragtelig del ældre end mig. Da vi mødte hinanden, der fortalte han mig, at han ikke havde haft et fast parforhold siden 1958. Nå, sagde han, at han også ville være 22, så nok på tide at komme i gang igen. Ah, men husk, venner, man skal altså skide, mens brættet er varmt. Ja, hov, jeg skal også hjælpe dem på sms'en. Ej, det er fra Tyson. Hej, Natasha. Jeg er træt af at gå rundt og vælte på dig. Du går mere op i din brødkasse end i mig, så jeg forlader dig og sover hjemme ved Connie. Hold da kæft, hvor er han sjov om Tyson, altså. Nå, de herreskaber, så er jeg nok lige nødt til at gøre som mandlen og smutte. Der er lige et akut parforholdsproblem, jeg skal hjem og løse. Nu skal Tyson skulle se, at kærlighed gør blind. Vi ses, hej, hej. Hej, skat.